Hej og velkommen til den her video, hvor jeg vil vise jer lidt om, hvordan man bedst muligt passer en kat på en dag. Og vi plejer som regel at være ude og fodre dem lidt, og så er de hjemme, leger lidt i haven. Den ene af dem har sele på, fordi ellers så stikker han af. Og så går vi en tur med dem, og så skal de jo have mad igen. Så tømmer vi deres kattebak, og så skal vi tømme deres kattebak, ja. Og så går de ind og sover. Så mens de sover, så finder vi noget eftermiddagsmad til dem, hvor de så får katkiks. Og hun får ret sin pels igennem, og han får revet sin løs pels, kan man sige. De ligger her, begge to. Prøv at se, kan du lige gøre sådan her, så. Se, kan du smile igen, kan du smile igen, Nå, kan du smile, Holly? Nej, nå, okay. Det er så vores to katte. Vi har ikke rigtig flere. Det er heller ikke nok, det er nok, hedder det, at vi ikke har flere, fordi at vi kan ikke rigtig styre så mange katte. Nå, men altså så, når jeg kommer hjem, så plejer de at have mad. Og så går jeg en tur med ham her. Og hun bliver hjemme, og så går jeg en tur med hende senere. Så plejer det normalt altid at være på en dag hjemme hos os med kattepasning. Og det er lige præcis den her børste, vi bruger til at redde hendes pels med, og det gør man sådan her. Stryge den henover. Så skal man huske at få alle de her små tønder med, der sidder her og stritter. Og det elsker hun bare at få gjort. Og ham herovre, ham gør vi sådan her med. Og det er sådan, vi passer vores katte. Og vi ses næste gang, hvor jeg viser endnu et afsnit af sådan passer du din kat for en dag på en helt anden måde.